Ja, okay. Så trykker du bare der. Der, ja, og så der. Kan du ikke lige sætte billedet af mormor over på stativet, så ringer jeg lige til bedemanden og hører, hvor langt de er med kisten, kom. Jo, jo, jo. Kunne du ikke lige... Altså, mor, er det sådan her? Nej, prøv lige at lidt længere til den ene. Prøv at stille lige for. Sådan. Nej, okay. Så må du vise mig det. Fordi... Prøv at få den der fod til at flugte. Du kan se, der er en linje der. Så få den hen og pas med linjen. Sådan. Lidt længere frem. Ja, og så drejer vi. Men altså, hvad med alle dem, der sidder der? Havde de dem ikke i modvid? Karsten! Det ved jeg ikke. Jeg bad udtrykkelig om modvid. Det her, de er råvide. Hvorfor skal det her være min skyld? Sofia, kan du ikke lige rette kirkebøgerne? De ligger fuldstændig skævt. Hvorfor skal det her være min skyld? Måske fordi det var dig, der skulle bestille dem. Det er da bedemandens job. Hvorfor lader du ham ikke tage sig af det her? Han er slet ikke til at regne med. Han kan ikke engang finde ud af at komme med kisten til tiden. Mor, det var altså ikke ham. Det... Gang. Den er kvart over. Vi har masser af tid. Det her, det er simpelthen så ukultiveret. Jeg ved slet ikke, hvad folk de vil tænke, når de kommer. Altså... De er da ligeglade, og det ved jeg, mor også ville have været. Hvorfor skal det hele være sådan? Så kan vi lige nå at øve, kom. Hvad er der at øve? Hvad med bøgerne? Dem tager vi bagefter. Kom, vi skal lige prøve at løfte kisten en enkelt gang, kom. Nej, så er vi da det første i begravelsernes historie, der skal øve sig i at bære en kiste ud. Nej, enkelt, kom nu. Her, tag fat. Tag lige fat. En gang. Vi løfter på tre. En, to, tre. Er du okay? Hvorfor løftede du ikke på træ, Karsten? Jeg sagde på træ! Dog af! Du skal ikke bede mig om at slappe af. Du gør ingenting. Jeg er den eneste, der laver noget til den her begravelse. Det er sgu da noget flueknipperi, det her. Hvorfor skal det hele være så... Hold kæft! 1, 2, 3, Karsten. Så løfter man på træ. Ja, jeg orker simpelthen ikke mere. Du kan bære kisten selv. Og så vil Lisbeths datter Karen have lov til at spille noget musik. Ha ha ha!
Ja, så er der sgu noget at tale om til kaffen. Det er jo det, der kan ske.